Hej. Her er din guide til, hvordan du læser din lønseddel. Din lønseddel viser, hvad du får udbetalt og hvordan beløbet beregnes. Her ser du en lønseddel. Lad os sammen gennemgå den slavisk. Vi starter fra toppen. Øverst finder du dine grundoplysninger. Arbejdsgiver, stilling og hvilken periode lønsedlen dækker. I pluskolonnen ser du, hvad du har tjent. Det kan være grundløn, fritvalgstillæg, aften- og weekendtillæg, omlagte timer og beklædningsgodtgørelse. Alt sammen lægges til din bruttoløn. I minuskolonnen står de beløb, der trækkes fra ATP, AM-bidrag, A-skat og eventuelt fradrag som pædagogisk måltid. Nederst står det vigtigste. Det er beløb, du får udbetalt på din nemkonto. Lønsedlen viser også feriepenge, pension og årets samlede tal for skat og bidrag. Sådan. Nu ved du, hvordan du læser din lønseddel. Det giver dig overblik og tryghed i din økonomi. Godt gået.